Det er Christian P.'s drikke. Og i dag tester han... Vis den. Bubble Burst. Nemlig. Og nu skal vi... Og siden der er sket en lille fail, den vil vi ikke vise jer. Men så har vi åbnet den endelig, og så nu skal han drikke den. Husk Christian, fra 1 til 6 er stjerner. Så er det tyggen. Og hvad smager den så af? Det smager faktisk sådan noget lækker energi, der er ikke med tyggen i. Det smager faktisk meget lækker. Og hvis du skal give den stjerner? 5-6. Ja, det er også et godt valg. Kan du anbefale lidt her? Det er sagtens, det er altså virkelig god. Godt, tak for at vi så med. Vi ses til næste video. Hej.